Billedet, man ser her, har ingen titel. Det er malet for AIDS-fondet og er akryl på lærred. Kunstneren er Christian Schmidt Rasmussen, og det er malet i 1997. På billedet ses et græslandskab med hvide blomster. Der er blå himmel og 2 bakketoppe. Der ses en vindmølle, 2 træer med ansigter, og det ene har en svane siddende i grenene. En gris, som står bag et hegn, et hus med ansigt, som spytter en sø ud, og røde bobler ud af skorstenen. Der ligger en nøgen gravid mand og en hare. Det er et åbent billede, og der er ikke nogen symmetri ud over de 2 bakketoppe. Billedet er dynamisk på grund af asymmetrien og de forskellige diagonaler i de forskellige retninger. Der foregår meget i begge sider, men venstre side vejer tungest, da det er der, hvor huset og søen er. Der er overlapning i billedet, og der er også repertoire. Man kan se, i forgrunden er der huset, manden, grisen og haren. I mellemgrunden der kan man se bakketoppene, træerne og vindmøllen, og i baggrunden er den blå himmel. Man ser billedet fra frøperspektiv, da man ser billedet nedefra. Det er et symbolsk rum, da alting symboliserer noget. Når man ser på lyset og skyggen, skelner forgrund og baggrund rigtig godt med hinanden, fordi lyskilden, som i dette billede er solen, dukker op bag bakketoppene og skaber skygge i forgrunden. I billedet er de dominerende farver grøn og blå. Der er komplementærkontraster i form af taget og græsset, hvor farverne er rød og grøn, og huset og søen, hvor farverne er orange og blå. Der er brugt primære farver, og specielt den blå farve i baggrunden er brændt. Temaet og budskabet i billedet har noget at gøre med det, der er meget op i tiden, nemlig miljø, grøn energi, forurening og klima. Det viser noget om den rene natur. Den dominerende farve grøn i billedet symboliserer noget om håbet og naturens farve. Træerne og vindmøllen og dyrene i billedet symboliserer den rene natur. Fabrikken og vindmøllerne symboliserer den menneskelige påvirkning i naturen, og hvordan man prøver at rette op på disse problemer. Dyrene i billedet har fået menneskelige egenskaber, hvilket vi mener symboliserer, at de skal stilles lige med os mennesker, og at de har rettigheder, ligesom vi har. At manden ser gravid ud, mener vi har noget at gøre med udvikling, nyt liv og nye idéer, som vi har brug for i den her verden.